3, 2, nu. Vi har en ulig, hvad var det, vi kaldte den? Ulighed. Ulighed. Ja. Som er 0,5x plus 3 koordinæt x plus 1 koordinæt minus 2x minus 2. Så starter vi med at regne de her ud. Og det er 0,5x plus 3 koordinæt x plus 1. Og så og så skriver vi, så minuser vi lige den der 3'eren her på den side her, minus 3 koordinæt x, plus 1 minus 3. Og det, så har vi fjernet 3'eren over på den her side her. Så det bliver minus 2. Så har vi forordnet det. Så fjerner vi 0,5x minus, og vi lige, så vi har fjernet på den ene side. Og så halverer vi også i det x'et på højre side. Så har vi så står det, ja, det er rigtigt. 0, så har vi 0 her, så er der ingenting her. Det er jo, så der, jo, så har vi fået, der er noget forkert her. Det er bare x. Det er bare x der. Og så har vi fået halveret den, så står der 0,5x minus 2. Og så skal vi have fjernet 2'eren fra højre side, så vi plusser, så vi plusser det, så vi kan fjerne. Og så har vi 2'eren over i venstre side. Så skal vi bare lige have ganget det, så det er 2 gange med 2 koordinæt 0,5x gange med 2, og det giver så 4 koordinæt x, så x det er større end 4. Så det var første. Så skal vi til den anden, hvor x, hvor det er x er x plus 1 koordinæt minus 2x minus 2. Så starter vi med at fjerne 1'eren, det er minus det, og så minus 2x minus 2 minus 1. Så har vi x koordinæt minus 2x minus 3. Så skal vi have fjernet de minus 2x fra højre side, og det gør vi ved at plus i 2x minus 3 plus 2x. Så har vi 3x omme på venstre side, og så har vi minus 3 på højre. Og så dividerer vi lige med 3
det giver x mindre end minus 1. Og det har vi så, og det er grafen, og det kan vi se, at det giver, og han kaldte det. Nu resultatet, det går ikke op. Resultatet gik ikke op.